Velkommen til Guldborgsund Dyrehospital. Vores faciliteter er nye og moderne, og vores erfaring i behandling af hund og kat går mere end 30 år tilbage. Lad os gå indenfor. I dag skal vi følge Bella. Hun har fået en knude i en mælkekirtel, og nu skal knuden fjernes. Godmorgen, Bella. Nå, vi skal have dig, Bella. Sådan, dygtig. Hej Bella. Hej. Vi skal opereres, og Bella skal have en lille forbedøvelse. Men for inden skal vi lige have lyttet, så vi er sikre på, at hun kan tåle bedøvelsen. Ja. Det lyder godt. Det skulle der ikke være problemer med. Nej. Vores operationsstue er nu ved at blive klargjort til at modtage Bella. Under hele forløbet vil hendes kropsfunktioner blive elektronisk overvåget, blandt andet med puls, blodtryk og respiration. Der er varme i operationslejet. Vi ved fra os selv, at risikoen for at pådrage sig en infektion er større, hvis kroppen bliver kold. Derfor er varme i vores operationslejre og gulvvarme i vores burrum af stor betydning. Hun får tildelt supplerende ilt hele vejen, både i indsovningen og hele opvågningen. Først med maske og under selve operationen via vores narkoseanlæg. Bella ligger nu på operationsbordet, og vores kirurger har taget prøver af både selve knuden og vævet omkring. Det er det, som vi ved at mikroskopere nu, sådan så vi kan være så sikre som muligt på at få alt dårligdommen med. Altså når nu at jeg skal hente Bella fra operation her, så vil jeg godt have en lille bamse eller et eller andet stykke legetøj til at tage med hjem til hende. Har du et eller andet specielt? Ja, det har jeg. Det har vi oppe på første sæt i vores pet shop. Ja. Så. Ja, det lyder godt. Vi har den simpelthen her. Den er rigtig god. Det er også en god beskæftigelsesterapi, hvor man lægger noget i hullet. Ja. Og så skal den ryste ud ved at larme bolden. Nej, hun ser da frisk ud. Ja, men det er også gået rigtig fint. Ja, Bella. Sådan. Og hvordan vil jeg forvente, hun skal være? Hun vil nok være lidt træt nu her, når hun kommer hjem. Ja, hun ser frisk ud. Ja.